Unger, vi kan lige nå en lynhurtig snak, inden vi skal igen. Grejoling, hvad har du med? Jeg har æg med. Ah, det ser godt ud. Og hvad med dig, Vedder? Makrel. Bummelum. Jeg elsker også makrel. Men jeg er nu mest til en god revolution. En rigtig ost. Det kan jo smutte. Så. Ej, vi får den bedste tur. Skal vi ikke synge en sang? Ja! Yeah! Fanden, her kommer heldene. Vi skal ud og ligge i teltet. Under himlen høj, det er så godt. Og her kommer liv og hej og tomt. Alt for noget at brine af. With 5 minutes from Enghaveplads to Kongens Nytorv, you'll soon be on your way.